sad lige og overvejede lidt og tænkte... Hansemann, kan vi få en kommentar? Hvad synes du om spillet? Jamen, jeg synes, vi spiller fantastisk. Jeg synes, Simon Poulsen er bevist, han er vores farligste mand. Jeg er godt tilfreds. Hvad tror du kampen bliver? Jamen altså, jeg har jo spillet 7-1 til Danmark, så indtil videre ser jeg faktisk okay ud, vil jeg sige. Ja, så er du altså, godt tilfreds, jo. Bare de 7 kasser, kan man sige. Men ellers så har Holland jo scoret den, de skal score. Så det går efter planen. Det er godt. Vi håber, at det bliver, som du siger. Vi må se. Ja, det håber vi også.